Men manden blev ved. Jesper vidste ikke, hvad han skulle gøre. Han var ved at bryde sammen, men pludselig fik han en idé. Men nu vil manden gøre det godt igen. Ej, jeg er helt hjemme at spørge, om du ikke også vil have det gummi. Vil du ikke? Nej. Nå, så tager jeg bare selv. Ja, det smager godt. Skal vi ikke søges imod hinanden? Nej. Skal vi ikke søges imod hinanden? Nej. Okay. Hvad er det?